Goddag YouTube. Det er Andreas Let her igen med en ny ølsmagning. Det stormer helt vanvittigt udenfor. Ja. Jeg havde vinduet sådan lidt på halv på klem på på det yderste, der var det ved simpelthen at blæse af. Plus jeg blev ramt af en vandplakat. Så jeg har det helt super. Og godt og grundigt, så skal jeg smadre min iPhone og det hele. Det er suverænt. Så er det godt at kunne komme hjem og nyde en god øl i stedet for. Det er også tid til, så når man ikke skal være udenfor. Jeg har været nede i en specialbutik og har fundet den her Memminger Flight, hedder den. Flight, eller noget af stil. Jeg ved ikke, hvordan de vil have, man udtaler det. Flot, underligt, blå flaske. Jeg ved ikke hvorfor, men det er åbenbart det nye. Han havde lige fået den hjem på dagen, og den skulle være, altså han var ikke meget for Weissbier, det er jeg. Jeg er helt vild med det. Den siger, at den skulle være lidt citrusagtig, og det håber jeg fandme. Det er lidt synd, synes jeg. Men lad os prøve. Og til en god øl skal der jo et rigtigt glas til. Flot. Den er tyk, den her faktisk. Den er rigtig tyk. Flot brus. Rigtig flot brus. Flot skum. Meget hård. Tyk skum. Det er flot Weissbier. Så man kan ikke se igennem den lige meget. Tyk skum, jeg ved ikke om man kan fornemme det. Men masser af duft. Masser. Dufter meget mildt. Lidt pilsneragtigt. Ikke den der vilde, krydrede Weissbier duft, som jeg havde forventet. Som du for eksempel finder i en Paulaner eller en Erdinger. Franziskaner, når det skal være helt slemt med det krydrede. Sød. Lidt bitterhed. Dejlig skum. Blød. Behagelig. Den er lige tanden for sød, synes jeg, men den har en dejlig eftersmag. Rigtig god eftersmag. En pikant bitterhed. Den går lige en rammer i et kort sekund, og så fælder den ud i en fantastisk eftersmag. Han har sgu ret, der er lidt citrusagtig over den, men den er stadig sød i det. Det er jo det med Weissbier, der kan man tit smage. Få lidt hint af noget frugt. Paulaner for eksempel, er der nogen, der siger, at de kan få et hint af banan. Det håber jeg fandme. Så skal man nok finde noget andet at drikke. En øl, hvis man begynder at smage banan lige pludselig og så videre. Sådan lidt karamelagtig eftersmag. Det er ikke en eftersmag, der bliver der længe. Den er lige på grænsen til en pilsnersmag. Også på grund af brusen, den er så behagelig. Den er meget mere markant, end jeg normalt vil forvente af en Weissbier. Yderst delikat øl. Altså jeg vil nok bruge den til sådan noget som fisk for eksempel. Noget let, noget fjerkræ. Der vil den gå skide godt til, fordi at det er ikke en smag, som går hen og overvælder fuldstændig. Hvis du tager noget rødt kød for eksempel, så skal du nok bruge noget lidt stærkere, for at kunne matche det her. Der er en let og fin. Men en oplevelse. Meget raffineret. Hvad var det, den kostede 30 kroner eller sådan noget. Men det er okay givet ud, synes jeg. Sjov oplevelse. Det, altså, jeg ved ikke, om jeg vil noget at købe igen, men den får
Den kan godt få en, hvad skal vi sige, den får en 4, for den overrasker mig positivt. En 4 ud af 6. Den overrasker mig positivt, og den er meget behagelig at drikke. Måske lige tage den for sød til mig, men sådan er det jo ikke. Altså, hvis du gerne vil have din dame til at begynde at drikke øl, majsbier, så prøv med den her, fordi den er sgu både flot at se på, men også lidt elegant. Og ikke for voldsom i smagen. Det var alt herfra. Jeg håber ikke, at I kommer til skade her i den her storm. Ligesom decemberstorm med 99, eller hvornår der var. Der fik jeg så tæt på, hvor jeg fået en tagsten i hovedet. Men nu fik jeg bare en valgplakat i stedet for skide socialdemokrater. Ja. Andreas Lettager herfra med en 4. Et 4-tal. Ganske udmærket øl. Skål derude. Pas på jer selv.